Hej alle sammen. I den her video vil jeg gerne sådan vise jer, hvad for noget makeup jeg har. Og så vil jeg også gerne lægge noget på mig selv. Som I kan se, så kan I godt se, at jeg ikke har noget på. Kan man godt, fordi det kan man bare. Og så man kan creme ud uden makeup. Så lad os bare komme i gang. Jeg starter med, at min lipgloss, altså dem jeg mest bruger. Vi starter med sådan en helt gennemsigtig lipgloss. En W7 lipgloss, som er helt gennemsigtig. Jeg prøver bare alt muligt på mig i det. Så. Og den gør bare sådan her, at ens læger, de kommer til at skinne sig, når der er lys. Så. Det er det, de gør. Og min næste lipgloss er sådan en her. Og det er en Sofjons fra London. Lipgloss. Okay. Ja. Så tager jeg lige noget af den her. Altså, den laver ikke sådan noget. Den forandrer ikke ens læber. Og godt lide at have den på. Og sådan mega dejlig. Den lugter mega godt. Så. Og så det næste jeg vil vise jer, det er min neglelak. Som jeg elsker sygt meget. Altså jeg viser jer kun det makeup jeg gerne. Sådan, jeg har neglelak. Jeg elsker den sygt meget. Det er en Drake Blonde Nail Brush. It's White Hove Parfume og Baby Rapes. Jeg skal lige prøve at se den. Se den. Den var mega flot. Det her. Den var mega flot. Se her. Og den er bare mega flot, og jeg elsker den sygt meget. Prøv at se her. Den er mega flot, og jeg elsker den sygt meget. Prøv at se. Den skinnende farven her. Jeg er tilbage. Jeg er tilbage om 2 minutter. Nu er jeg tilbage. Og så det næste jeg vil vise jer, det er min mascara, som jeg også bruger hele tiden. Det er den her mascara, som jeg også bruger hele tiden. Men lige skal jeg lige lægge den op på, så skal jeg lige have mit spejl. Mit spejl. I må meget undskylde, hvis I kun kan se mit spejl. Jeg tager ikke så meget på, fordi det var en stille lørdag. Sådan.
Sådan, hey guys. Sådan, nu har jeg mascara på. Og så kommer vi til min parfumer. Så. Den første parfume, det var sådan en gaveæske, jeg havde. Og det er en Christina Areens Life. Se. Og det var mega godt. Prøv at se. Den dufter godt. Og jeg elsker bare duft til den. Det er den bedste duft i hele verden. Så ja. En godnatspray. Så ja, jeg bliver mega flot i dag. Og den næste, det er en sexy Dentella parfume. Og den har sådan lidt her bånd. Sådan her bånd, som kan strammes ind efter parfume. Sådan. Nu er det strammet ind. Og den dufter også mega godt. Den er måske lidt kraftigere end den anden. Men også et lille sprøjt af den. Oh my god. Jeg glemmer altid den der lille bitte slejfe. Så. Og så har jeg sådan en lille bitte parfume. What den her? What den her, den er. Og det er bare en helt normal lavendel parfume. Fuck, skal du den her? Se, det er et logo eller sådan noget. Nej, det er. Ja. Og så kommer vi til mit sidste makeup. Den her box. Okay. Jeg skal lige have den op. Vi starter med at have sådan en her. Til at tegne på min øjne med. Det skal jeg lige gøre, men jeg skal bruge mit spejl. Så yes. Tegner øjne. Det bliver grimt. Så har jeg det på. Man kan bare ikke se det. Så yes. Så kommer vi til mit næste makeup. Det er sådan en her kindeting. Så yes, skal jeg lige putte noget på. Og man kan se noget på. I need too much. So my god, jeg mangler lige her. Hey god. Sådan. So yes. So much. So yes. Og så det næste, det er sådan her. Jeg skal lige kigge efter mit tøj. Så yes. Det næste er sådan en her. Og jeg vælger at bruge den sølv, fordi sådan, jeg har sølvtøj på i dag. Hvis jeg kan få den open. Så yes. Det går vi bare i gang med.
Say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Så fik vi lige det på. Kan man se det? Ja. Altså det sidste, det var alt for den her video. Vi ses i min næste. Men lige, jeg skal lige. Yes. Så det var alt for den her video. Vi ses næste gang.